Nu vil vi gerne snakke om meiose. På mange måder minder meiose om mitose, men så alligevel ikke. Ved meiose reduceres kromosomantallet til halvt, og der dannes 4 forskellige celler. Der sker også en overkrydsning af kromosomerne, men det vender jeg tilbage til. Meiose bliver også kaldt for reduktionsdeling, fordi den i en af meiosens faser halverer antallet af kromosomer. Meiose kan kun ske i æg- eller sædceller, altså er det en seksuel reproduktion eller celledeling. Grunden til æg- og sædceller har halvt så mange kromosomer er, fordi de skal finde sammen, blive et med hinanden og dermed dele kromosomer, som vi er oppe på det antal kromosomer en helt almindelig celle har. Som for eksempel har mennesket 46 kromosomer, og hvis en mand gør en kvinde gravid, går sædcellen med 23 kromosomer sammen med ægcellen, der også har 23 kromosomer, og vi får derfor til sidst 46 kromosomer sammen. Meiose går også igennem forskellige faser, som minder meget om mitose. Dem vil jeg vise jer nu. Meiosens interfase er omkring den samme som mitosens interfase. Den bliver også kaldt for hvilefasen, men her i meiose bliver antallet af DNA ikke replikeret, men det gør antallet af kromosomerne. I den næste fase, profasen, bliver kromosomerne rullet op og gjort synligt for et mikroskop. Her har vi cellen igen. Her anlægger kromosomerne sig parvist over for hinanden, og der sker en overkrydsning. De udveksler DNA. Hvis vi går videre til metafasen, lægger kromosomerne sig stadig parvist over for hinanden. Kernemembranen er her opløst, og trådene fra centriolerne tager fat i kromosomerne. I denne næste fase, eller anafasen, har trådene fra centriolerne adskilt kromosomerne, eller kromatiderne, og de er blevet trukket til hver sin side af cellen. Meiosens telofase minder meget om mitosens telofase. Efter kromosomerne er blevet trukket ud til hver sin side, har de nu samlet sig i 2 grupper. En ved hver pol. Her i telofasen bliver en ny kernemembran dannet rundt om kromosomerne. Kromosomerne ruller sig dog ikke sammen endnu. Nu vil vi så observere en af de 2 dattercellers resterende faser. Nu vil cellen nemlig dele sig yderligere. Efter cellen har delt sig første gang, går den ind i en ny profase, som vi vil kalde profase 2. Her ligger kromosomerne sig igen parvist, men der sker dog ikke en overkrydsning. Cellen går nu ind i en ny metafase, nemlig metafase 2. Her tager, ligesom den første metafase, trådene fat i kromosomerne, og kernemembranen bliver opløst igen. Nu går cellen ind i anafase 2, hvor trådene trækker kromosomerne eller kromatiderne fra hinanden og til hver deres side af cellen. Nu er vi nået til den sidste fase i meiose, telofase 2. Her har vi kromosomerne lagt sig i grupper, og en ny kernemembran bliver dannet rundt om kromosomerne. Der bliver nu igen dannet 2 celler, og de vil derefter gå ind i en ny interfase. For at opresumere lidt, så ved vi nu, at meiose kun foregår i æg- og sædceller. Vores ene startcelle med 46 kromosomer bliver til 4 datterceller, til sidst med 23 kromosomer. Så for eksempel en sædcelle kan mødes med en ægcelle eller omvendt, og derefter dele kromosomerne med hinanden. I meiosens profase sker der en overkrydsning, som er med til at give større variation, altså forskelle, af afkommet, hvad enten det er et menneske eller ej. Hvis det nu skulle ske, at der skete en fejl i processen meiosen, ville det have en større konsekvens, end hvis det ville ske i mitosen. Meiosen laver jo seksuel produktion, som er med til at forme vores afkom. Det var alt for denne gang. Tak for din opmærksomhed.
Farvel.